Hipster køkkenet, mand. Lad os lave en salat. Jo, som I kan se her, så har vi lige snydt lidt. Vi har allerede lavet den, mand. Yeah. Det er bare sådan en tomat her. Og så noget mozzarella. Hvidvinsedike ned, det bruger vi som dressing. Nu gik låget fandme i stykker, men det på det så woo! Olivenolie, jomfru, woo! Det gider vi ikke have noget af. Ingen jomfruer til mig, nej tak. Yeah! Så tager vi lige spicer den op med whatever vi har en The Magic Fridge. Så skal vi lige have sådan en, hvor der står The Magic Fridge. Så tager lige lidt peber. Meget lidt chili. Salt. Det er altid godt. Hvad er det her? Yeah. Yeah. Lidt basilikum. Og så så er lige sådan en hipstergaffel eller Akumats Trifork. Og så jeg har godt nok ikke snydt lidt. Det er fordi at det er bare skide nemt at lave. Og det var bare det. Yeah, man. Det var det. Yeah, så er den lavet, mand. Det var alt for i dag fra hipsterkøkkenet. Hvad fanden laver det? Ja, hipster smør, hipster frikadeller, hipster lamper, hipster rugbrød, hipster tomatsauce, hipster kamsteg, hipster bi, hipster hat, herovre, hipster hat, hipster hue, hipster stearinlys, hipster skateboard på en sticky note, hipster kaffe, hipster gaffel, hipster t-shirt, hipster til at lukke rugbrødspakken,